Hej Mette. Så det er vores første dag, der er ved at blive gemt. Så det er lidt meta, at vi laver en video om at lave en video. Skal jeg uploade den igen så? Jamen, nu skal vi lave den forfra. Okay, fair nok. Så tager jeg din cocktail. Nej, det må du ikke. Så gider jeg ikke. Så det var dag 1. Og det var videoen fra dag 1. Og det her, det er så... kommer aldrig blive set. Ja, det kommer med i videoen fra dag 2. Sådan, the after show. Recap. Ja. The show about the show. What you missed on day 1. Ja. Hej. Morgen. Dejligt veludhvilet. Og nu skal Matte i kaffebad. Med bog og kaffe. Godmorgen fra Berlin. Sådan ser det ud i dagslys. Det er det, der er at se. Der sker virkelig noget i dag. De er travlt på den anden side med, hvad de nu laver. Måske de i en bank. Måske sælger de tøj. Hvem ved? Ups. Her er vej. Vi er på vej mod Vintage Steel Bikes og få noget morgenmad. Eller brunch er det. Ja, Matte skal lige taste ind i computeren, så vi kan finde vej. Café. Og her i... Jeg ved ikke, er det østsiden det her? Det ved jeg ikke. I hvert fald meget moderne. Se. Jeg ved det ikke. Det finder vi nok ud af. Det finder vi ud af. Så skal vi på Vintage Steel Bikes Café. Og jeg skal på badeværelset. Ja, det er super. Så de har noget lækkert at spise. Alright. Så for morgenmad. Chicken teriyaki sandwich. Ja, det er ikke til brød. Nå, der er det. Okay, yes. Hvad har du fået med det? Brussels sprouts stew with potatoes. Fordi så sjov er jeg. Ja. Og så sidder de og læser lidt om Berlinmuren, hvor vi står på det. Så tager vi nok til Checkpoint Charlie efter. Yes. Så det her er en dims. Og bagved den dims, så er det en dims mere. Cool dims. Den er faktisk pænt sej. Er det dig, som skal passe på? Video. Yes. Det var sådan noget. Really? Så har vi været ved Checkpoint Charlie. Det var lidt trist. Jeg ved ikke, om det er trist. Det i hvert fald har været en helt speciel oplevelse at bo i Berlin dengang. Ja. Jeg var sådan spærret inde i et kommunistisk land. Ja, det var, jeg ved ikke, jeg blev lidt nedstemt for det, tror jeg. Og sådan, efter så gik man og kunne køre dele af muren og faktisk muren lige på den anden side, hvis du... Det var lidt creepy faktisk, men ja. Så kan jeg. Så det är muren. Eller har varit. Nu är det väl ett hull. Så ska vi ta till ett memorial för judar under andra världskriget eller något. Vi har købt souvenirs. Ja. Magneter til Ja. vores køleskab. Men Classy. inte med Berlinmuren på. Nej, Volkswagen. Magnet. Ja. Så Mette havde ikke lige set, at der rent faktisk var en mur. Jag trodde bara de hade fjärnat den och så efterlät ett hull. Ja. Men det var en Men mur. der er temmelig meget mur. Ja. Det är... Hvis vi ikke har helt misforstået, så den bygning er bagved. Det var her, vi lavede aftalen om inddelingen af Berlin. Det kan også være, at jeg tager helt fejl. Det kan også være den der var. Det kan også være et helt andet sted. Jeg ved det faktisk ikke. Men det er her i nærheden. Ja. Bertel, hvor er vi hen? Her i Tyskland betyder politi noget andet. Arkitektur ligner lidt museet i Paris, som vi så lang tid siden. Nogle rør udenpå. Det er meget specielt. Det er skønt, hvis der er en eller anden ambassade. Ja. Også lidt brutalistisk stil. Der mangler pops. Hvorhen? I Berlin.
Hvordan kan du mangle pubs i Berlin? I det her område, der er der i hvert fald ikke ret mange pubs. Der er masser af underlige små restauranter. Jeg ved ikke, har vi overhovedet gået forbi en pub endnu? Nej. Nej. Holocaust Memorial. Alle de myrdede jøder. Okay. Der er mange lange, lidt triste korridorer. Det var dig som kan sådan. Ja, okay. Det her er i hvert fald Tiergarten. Og det her det er den amerikanske ambassade. Så ligger Brandenburger Tor der. Og så, jeg tror det hedder Rigsdagen. Den nye. Det er flot. Jeg har en eller anden idé om, at Tiergarten er gigantisk. Det må vi også finde ud af. Ja. Det hedder Brandenburger Tor. Til, jeg tror det er hovedgaden det her. Vi vil meget gerne finde en øl. Ja, Ja. meget gerne. Bare en øl. Ikke nogen pretzel eller glühwein eller noget som helst. Bare en øl. Ikke nogen pølse, ikke nogen pølse. Ingen pølser. No sausage. Not a pub. Mere mur. Inde på Steel Bicycle Bar igen. Det er jo bare det eneste sted, man kan få øl. Som er lidt special. Men du får en pale ale. Og Berliner Bergen. Jeg får en India pale ale. Ups. Finally beer. Runde 2. Ja, man ved jo aldrig, hvornår man får næste øl, så det er lige så godt at bare gå efter noget med tog, ikke? De smagte altid bare af en til. Det gjorde det, ja. Ja. Selvom jeg er lidt småsyg og lidt småtræt. Jamen, har du det ikke lidt bedre nu? Jo. Ja, ja. Jo. Det er jo derfor, jeg er syg. Abstinence, sobriety, something horrible. Så er vi bare ud og finde øllen nummer 2. Og mad. Og mad. Noget mad, altså vi skal have noget mad. Flotte chokolader. Et mere hyggeligt julemarked. Er det for at spise her med det? Det er ølmad. Ja, med præølmad. Jeg aner ikke, hvor vi er. Her kigger vi på resterne af Anhalter Brand, som blev brugt til at deportere tusindvis af jøder, apparently, til hvad det hedder Theresienstadt, tror jeg. Og de røg så videre til Auschwitz nogle af dem. Det har ikke været et godt sted der. Her er den anden side af ruinen. Nogen, der spiller fodbold. Det er fandme koldt, så wow, jeg er imponeret. Der er en ret lang gåtur til BRLO, eller Braukunst Brewpub. Øl. Ja, men tanken om øl holder os gående. Det er cirka en 20 minutters gåtur herfra, eller hvad er det, kvarter? Okay. Ja. Så er vi her. BRLO. Braukunst. Brauhaus. Det er det. Så er der øl. Hvad får du der, Matte? Blueberry IPA. Milkshake. Men det er en IPA. Okay. Jeg får en Maverick New England Style IPA. Jeg ved bare, at han har styr på bryggeriet om dagen. Så sidder vi nede. Yay. Så det her er en Mama Weisse, som er en sour mango i et eller andet. Hvad er det, du drikker, Stefan? Det er en wet hop IPA. Så kom maden. Hvad har vi her? Risotto, stuff, grilled leeks. Ja, og det her det er flæskesteg.
økologisk og røget, der er vendt ægt. Og det er tri-tip. Så har vi spinat med parmesan. Og så vinter asparges med kaffe og jeg ved ikke hvad. Lækre sager. Og så noget berlinsk. Så, hvad drikker du nu? Pale ale. Ja, okay. Det er bare en pale ale. Det er en Golden Jam. Jeg tror bare en prototype. Jeg er overhovedet ikke klar til at præsentere den nu, men her er den. Det er en Berliner Weisse. Så. Der er kommet i min kimchi for shame. Mæt med det. Er du med, Stefan? Nej. Vi måtte gå, og vi kunne drikke ud. Det var virkelig meget mad. Der var så meget mad. Der var så meget gris. Så meget tri-tip. Det smagte virkelig godt. Så meget turnip. Ja, og så på den der kommen. Den var ikke god. Men ølene var fantastiske. Virkelig, Det er de virkelig. Ja, den tager vi med os, og så skal vi gå den lange tur hjem. Så off we go. Ses. De her minder pænt meget om noget fra GTA 4. Gør det ikke? Hvis der bare var lidt butikker sådan i siderne. On the road again. Synger jeg ikke mere. Vi har lige en lang filosofisk samtale om Berlin. Kunst. Ja. Og hvad Berlin egentlig er for en slags by. Vi har kun været i en bydel, mere eller mindre. Så det er selvfølgelig svært at sige. Så men imorgen så tager vi til... Kreuzberg. Yes. Men indtil videre meget europæisk. Meget grandiøs. Meget moderne, men også en lille smule kedelig. Meget blandet. Ja. Så er vi hjemme på hotellet og skal til at edit den her vilde film. Ja. Vi kan ikke love andet end, at det bliver et mesterværk.